Goddag. Det er et nyt program, som hedder Skjernes Galleri, hvor jeg har fået til opgave at finde forskellige kunstnere her på Bornholm. Og de er faktisk i mit galleri. Og den første, som der er her i dag, det er dig, Annette. Annette Sonne. Men du hedder jo også Annette Marie Sonne. Jeg kunne godt tænke mig at vide lidt om de ting, du går og laver. Jeg ved jo lidt om, at du maler meget fugle. Kan du fortælle lidt om de fugle, du har? Er der nogen, du er specielt optaget af? Sådan, og du maler jo med akvareller også og flere ting. Kunne du fortælle mig lidt om de der fugle, du er optaget af? Ja, det kan jeg godt. Altså nu, hvis vi kigger rundt på de her billeder her, det ved jeg ikke, om vi gør lige nu. Men så vil man se, at der er mange sorte fugle, der er mange ravne. Jeg tror, det var cirka 5 år siden, der fik jeg et præg om, at der var et ravnepar oppe i et af vores vidunderlige bondeskove, som der er så mange af på Bornholm. Og jeg havde nemlig efterlyst i min vennekreds, om der var nogen, der havde kendskab til det, fordi jeg ville gerne skitse, tegne de her ravne ude i naturen. Og det er jo lidt svært, når man bare kommer kørende forbi, og så er der en ravn, og så kan man ikke bare, den flyver, ikke? Så man skulle have det et sted. Så derfor cirka 5 år siden, der begyndte jeg at komme i den her bondeskov, og så lærte jeg nogle ravne at kende, og dem kender jeg nu, og de kender mig. Okay. Og så har jeg haft lejlighed til at komme rigtig tæt på dem, så jeg kunne skitse. Altså, det er ikke sådan, så de sætter sig på skuldrene af mig, vel? Nej. Det gør de ikke. Men der er noget specielt ved dem. Eller, altså, hvordan er det med ravnen? Er den særlig begavet egentlig? Ja, altså det er den jo. Det er, den er, dens intelligens regner man med er på højde med primaterne, altså gorillaer okay. Og chimpanse. Og den kan huske, og den kan kende mig, og den lærte mig at kende. Altså ganske vist så tog jeg det samme tøj på for en sikkerheds skyld. Og der var især en blå hat, ja. Som var centralt, ikke? Og så til at begynde med, så var den jo hævdet den sit territorium og skrabet vældigt op, når jeg kom ind i området. Men det gør den ikke mere på samme måde. Den har vendt sig til dig? Ja, den har rigtig vendt sig til mig og kender mig, og vi kan tale ja. Sammen i gåseøjne. Forleden dag, der var jeg deroppe i skoven og skulle skitse igen, og fordi nu er jeg i gang med et stort maleri, som handler om ravne. Ravne med nogle fortællinger ind i billederne. Og så gik jeg derop og tænkte, hallo, der er jo ingen fugle. Hvor er de henne? Det var vinter jo også. Altså. Og ingen fugle og sådan noget. Så ventede jeg, men der kom ikke nogen. De kom ikke. Det er et par. De kom ikke. Så kaldte jeg på dem. Og så gik der... der gik sådan... Jeg kaldte 4-5 gange, vil jeg tro. Så gik der, ja, det er svært at sige, et par minutter måske. Så kunne jeg høre langt borte, kunne jeg høre en ravn. Fantastisk. Og så kom der nærmere, så satte den sig i et træ uden for skoven, som er på en lille høj der. Og så begyndte den at tale til mig. Ikke i den skrabe, ikke den skrabe tone, men det her fine råb, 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 råb. Blide, ja. Blide toner. Og så kom den efterhånden nærmere ind i skoven og satte sig i træet i nærheden, og hunden var også kommet, og så kunne jeg sidde og tegne dem. Jamen, ja, og så var det muligt for at sidde og male efter dem direkte. Ja. Det er fantastisk. Ja, det er rigtig fint. Nu bevæger de sig jo, men det gør jo ikke noget. Nej, det kan man. Det er ligesom modeller, ikke? Lige præcis. Så det er derfor, at du er optaget af den der kommunikation, du faktisk også får. Ja, men dyrene. Det er det, der er det interessante, ikke? Det er det nemlig. Ja, men så skal jeg lige sige, at hvis jeg så tager, der har jeg jo også prøvet, nogen vil jo gerne med, og vi vil gerne se. Mm. Hold da op, hvis spektakel der bliver. Ja, fordi du bliver en del af arten ja. På et eller andet plan. Ja. Ja, eller der kommer en fremmed med, som de ikke synes om, og det kan bare være en god ven. Det skal jeg ikke. Det duer ikke. Nej. Jeg har gjort det 2 gange. Det kom der ikke noget godt ud af. Nej. Kun spektakel. Ja, fordi jeg tænkte på, det slog mig lidt, du sagde netop det med farven. Altså den genkendte farve. Du vil altså sige, kan ravne, altså kan fugle genkende farver?
Jeg vil tro, at nogle fugle kan. Ja. Og ravnen kan godt genkende. Jeg ved ikke, den ser måske ikke farverne på samme måde som os, men den kan se forskel i farver. De kan i hvert fald se blanke ting. Ja, det kan de godt, men de kan godt se blanke ting. Men grunden til, at man siger, tror jeg, at, eller ved jeg, at ravne er interesseret på blanke ting, det er, at ravne er så utrolig nysgerrige. De vender og drejer alting. Og hvis der er nogle blanke ting, der ligger der, så vender og drejer den også det. Ja. Man skal lige fortælle noget andet. Samtidig så følger ravnen med mig hjem. Nej, sjovt. Begge par. Jeg er jo på cykel deroppe, så flyver de med. Sætter sig på ryggen, rygningen, hedder det der? Ja, jeg tager og kigger, og så flyver de igen. Og det er altså en meget sjælden ting her på Bornholm. De kommer ikke og sætter sig på nogle hus. Nej, det gør de ikke. Og det synes jeg er fantastisk, og vi kan prøve at se lidt på dine billeder, fordi ja. Er nogen af dem også malet, mens du har været i kontakt med dem? Nej, det er alt sammen på skitser. Jeg kan ikke skrive det med derude. Nej. Fordi der er jo en fantastisk farvespil, det får du altså virkelig fat i den der, det der portræt, du faktisk har lavet der i akvarel. Kan du sige lidt mere om det? På den der? Ja, farvebunden det er lavet med en farve af noget ler op fra Mors. Ja. Okay. Det var en pige, der var på en udstilling, jeg havde, som sagde, at hun havde noget ler derop, som hun brugte, også når hun malede, om jeg var interesseret. Så sendte hun mig en pose. Ja, hvor fint. Og der har jeg prøvet. Og noget af de her farver også, det er så naturlige pigmenter, som jeg købte i Marokko. Okay. Ja, der er masse nuancer, og så selve stoffligheden, den er rigtig fin. Det er jo meget af det, som jeg i hvert fald synes, der har meget med kunsten at gøre. Det er jo, at stoflighed, og altså især valører og kontraster og sådan nogle ting, det er jo det, der er det spændende. Ja, fordi jeg synes, at man kan sige, jeg er ligeglad med resten af kroppen. Ikke? Altså det her, det er mere struktur. Det der er, det er bare blikket. Det er hovedet. Ja. Det gør jeg noget ud af, og så resten, det prøver jeg at styre lidt i farverne, men for at få noget struktur frem. Og det er det samme med musvågen derovre. Ja, som vi kan se. Ja, det er meget, meget fint der, hvor du får selve portrættet. Ja, det er blikket. Ja. Det er blikket, der tæller. Det er det nemlig. Mm. Det er altså, det er der, sjælen sidder. Det sidder i øjnene. Det ser men også, hvor det jeg også synes er spændende, det er, at du gør det alligevel ikke tilfældigt her. Altså, det er ikke super tilfældigt. Nej, fordi det er sådan, jeg synes, det er lidt kunst, man fokuserer her. Og så bliver det stadigvæk styret hernede. For det gør, at det bliver levende, synes jeg. Så bruger jeg en kæmpe pensel jo. Ja. Den største, jeg kan få i en kalligrafipensel. Det største, jeg kan få altså til nogle af de fleste tingene. Ja. Jeg ved ikke, om du kender de der pensler, der er sådan der sabelskåret. Jo. Dem der bruger jeg selv meget, fordi det kan man arbejde med fladen, og så kan du trække den i en lige linje. Ja, dem har jeg meget glæde af. Ja. Men det er jo netop forskelligt, hvad man bruger af materialer. Jo, pensler. De pensler, man har, man får et bestemt forhold til. Ja, ikke? Altså, det gør man. Det er jo ens værktøj. Ja, det er det. Og nogle pensler, man virkelig har i lang tid også, fordi man behandler dem ordentligt. Mm. Sådan ja, det gør det. Så. Men det er meget, meget, meget fint. Hvad med den her, du har her? Nå ja, det er den store. Nå nej, det er den gamle han fra sidste år. Ja. Også og meget så den måde du også får tonerne frem i kløerne og hele sådan strukturen i det er meget meget smukt. Det er så stille. Ja. Det er meget levende. Ja. Men jeg kan jo godt lide fugle på alle måder. Jeg har også prøvet at lave den. Mit første forsøg. Ja. Det var som med at modellere her. Ja. Det er så en ravn, og der, jeg er jo med i 4D også, kollektiv 4D. Og der har jeg en god kollega deroppe, som er flere gode kollegaer, men en, der er rigtig god til at lave skulpturer, det er Edith Eriksen. Ja. Og hende har jeg får jeg meget supervision af, når jeg nu skal arbejde med læret. Ikke? Okay, og det vil jeg godt prøve lidt fremover. Ja. Ja, og det er også igen det der at arbejde i tre dimensioner jo. Altså nu her er det 4D, men altså det er tredimensionelt. Ja, det er noget helt andet. Jo. Det er noget helt andet verden. Ja. Jeg har selv modelleret noget, så jeg kender det har godt. Har du det? Ja. Så det, men, og der bliver faktisk sagt, at mange malere burde modellere. Okay. Fordi man får en stor fornemmelse af,
af rummet, når man maler. Fordi den tredje dimension har du ikke. Du har kun højde og bredde. Og så den tredje dimension. Ja. Og den får du en føling af, når du modellerer. Det synes jeg er rigtigt. Selvfølgelig. Det er da klart. Det er rigtigt. Det er rigtig, rigtig fint. Nu nævnte du det der 4D. Hvad er det for egentlig for noget? Vi er en sammenslutning af nogle kunstnere, som bor deroppe og har et stort atelier oppe på Østermarievej 4D. Ja. Og det er det, vi hedder. Ikke? Ja. Og vi har eksisteret nu, jeg tror, er det 12 år, vi er på. Okay. Ja. Jeg hørte nemlig først om jer dengang. Nu kan jeg jo fortælle serien, at vi har kendt hinanden fra Bimaris. Ja. Og vi så udstillede nede i Nexø. Og der var det første gang, jeg hørte om 4D. Ja. Så derfor spørger jeg sådan til det nu her. Ja, det er sådan et fælles atelier. Ja. Og det er sådan et kæmpe stort atelier. Og alle medlemmer har sin egen lille bås. Ja. Mini-atelier, hvor vi så arbejder. Men det dejlige ved det, det er, at vi kan spørge en handel til råds, få kritik af hinanden. Ja. Hvad mener du her? Hvad synes du, der mangler? Hvordan er vi? Respons. Ja. Ikke? Og vi har et fantastisk godt samarbejde. Ja. Hvordan kan man blive medlem, eller er det? Ja, man skal bare kontakte vores formand, som er Ulrik. Ja, og så bliver ligesom, vi måske ligesom... Så bliver man skrevet op. Ja. Men det er ikke sådan, at man kommer ind. Nej. Der er ikke venteliste. Vi skal alle sammen være enige om den, der søger optagelse. Ja. Spændende, synes jeg nok. Og, så det er en god ting. Ja, det er det. Jeg springer lidt tilbage til fuglene her, fordi den her, hvad er det for noget materiale, du har lavet det med? Ja, det er jo en grib. Og du kan se, den har jo været nede i, måske i et ådsel på en, en ko, ikke? Jo. Men det er materiale, jeg har fundet. Vi lavede en rejse i den forening, jeg er formand i. Der lavede vi en rejse til Senegal i sidste år. Vi lovede det lige før coronaen brød ud, hvor vi var nede og male store baobab-træer. Ja. Og der var flere bornholmere med jo. Ja. Og så lavede vi også strandkunst. Og det her, det er mit bidrag. Okay. Hvor det ting, jeg har fundet på stranden. Vi boede i en lille fiskerlandsby, og der arbejdede vi med de her baobab-træer, som er inde på savannen, og så fandt vi ting og sager ved kysten, vi så lavede strandkunst af. Og så holdt vi en fanisering, der var også en senegalesisk kunstner med, og en fransk, og så lavede vi sådan en fælles fanisering, og der havde de aldrig set. Men i den landsby før borgmesteren kom, og postmesteren, og de synes, det var vældig sjovt. Ja, for søren. Ja, det synes jeg også, fordi det var rigtig spændende. Det, altså. Det var bare så et enkelt udtryk, at det man kunne finde ved stranden. Ikke? Ja. Og der du har lavet en anden her. Nå ja. Som jo også, altså det er virkelig fint, som det falder sammen med her. Hvad er det for nogle materialer? Det er små stykker stof, som jeg har klistret på, som fjer, ligesom fjer, ikke? Og så selve fuglen har jeg altså modelleret papier-mâché, ikke? Ja. Det er en jegle SP. Ja. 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 Mm. Ja, men de illustrerer virkelig fint, altså selve fjerne. Ja, de illuderer fjer meget godt, synes jeg. Virkelig. Stof. Og falder fint sammen med det stykke bark, du har sat den på her. Men det er jo det der med, det er det med at se tingene. Ja. Og, og udnytte mulighederne i materialerne. Ja. Og sådan nogle ting, som jeg synes, at du er virkelig god til. Og så, det som jeg tænkte på nu, det var, der var noget med, jeg ved i hvert fald, du har beskæftiget dig temmelig meget med Afrika på et tidspunkt. Gør du det stadigvæk? Jo, det gør jeg stadigvæk, ja. Ja. Altså, vi er lige i gang med, også sammen med en anden, Bornholmer. Ja. Og er ved at sætte et projekt op i Senegal, som involverer kvinder fra en kvindegruppe, unge og så nogle teknikere, statslige ansatte. Ja. Og den samarbejdsgruppe der, den er usædvanlig, den er ny, hvor der er nogle statslige ansatte, der arbejder sammen med to civilsamfundsgrupper. Okay. Og projektet går ud på at plante mangrove
og prøver at finde en løsning på det plastikaffald. Hvad er det? Og det er jo træer, mangrovetræer, der vokser langs kysten eller ved deltaer, og som er god værn mod oversvømmelser, mod salten, der trænger ind og ødelægger jorden. Og så er det gode ved mangrove, det er, at planterne, træerne, de optager 4-5 gange mere CO2 end almindelige landtræer, kan man sige. Så det er en rigtig god idé. Og samtidig så disse mangrovetræer, det er livmor for fiskeynglen. Det vil sige, så giver det en masse tilbage til biodiversitet. Ja, fiskerne og sådan noget, ikke? Det skal vi så have plantet. Forskellige hektar er det dernede. Plus den her plastikforurening, som ødelægger vores have og vores miljø. Det er sådan et miljøprojekt, ikke? Jo, og så kan man jo sige i dag, 2021, der er jo meget fokus på det med haverne. Ja. Og biodiversitet i det hele taget. Ja, for sådan klima er vi nødt til at gøre noget. Vi er jo nødt til at gøre vores indsatser. Ja, for sådan. Ja, hvor vi kan. Ja. Så det andet projekt, det er jo selvfølgelig projektet Filbløs, som startede i Årsdale i 2020. Ja. I tekstil med økologiske bønder og sådan noget. Ja. Jamen, og det hænger jo meget sammen med dine ting, altså, kan jeg se. Altså, det med naturen, altså, at være virkelig integreret i den, og så det skabende ud fra det. Og ja. det synes jeg virkelig, virkelig er meget smukt. Kan du for øvrigt det der billede bagved dig der, kan du fortælle lidt om det? Ja, det er bare sådan noget fra min have. Ja, ja. Ikke? Okay. Altså fra kompostbunken. Hvad gror der egentlig der? Og så har jeg udviklet det derfra. Ja. Men altså, det er også det grønne, ikke? Og du maler det op på den måde, tegner du det op først, eller? Nej, jeg tegner ikke op først. Nej. Jeg tegner op med de hvide her. Ja. Det er jo gummi arabico. Ja. Og så bagefter maler jeg. Ja. Ja, ja, fordi gummi arabico, det kan man nulle af bagefter. Det kan du fuldstændig nulle af. Det er rigtig, rigtig genialt. Men det er, og inden for teknikken er helt lovligt. Altså, der er ikke nogen regler for, hvis altså, der arbejder med akvarel for eksempel. Du kan jo, nogle maler dem jo næsten, hvor det er mulige malerier jo. Ja, ja. Men man kan jo, der er kæmpe, det er kæmpe spændser. Ja, der er. Jeg ved godt, at nogen, de vil gerne have, jamen, det skal være så frisk som muligt, og det er også smukt. Ja. Men altså, akvarellens historie kommer jo ned faktisk fra England. Ja. Det er det sjove af det. Ja. Man regnede ikke akvarellen for noget. Nej. Det var kun skitser, selvom de var nok så smukke. Ja. Så det er det sjovt. Men nu er det ved at komme op igen, synes I jeg. Den grad. Ja. Det er virkelig en disciplin, mange dyrker. Jo, men også, jeg tænker på, hvor får du egentlig din inspiration fra? Hvem har været din lærermester, kan man sige? Hvem har du undervist dig faktisk, sådan igennem tiden, sådan igennem årene? Har du haft nogle lærere, eller er det sådan egen interesse? Ja, man har haft nogle lærere, ikke? Og der sker hele tiden nogle nye ting, ikke? Og så er jeg på nettet sammen med nogle kunstnere over fra USA, som sender gode ting, man kan prøve at lave, og man kan stille spørgsmål til personen. Hvad gør jeg med det her? Sender ham det her? Og sådan noget. Det koster ikke noget, men det er så en fin ting at gøre jo. Men altså, det er jo måske nogen, der maler på samme måde som mig selv, ikke? Man skulle måske søge nogle udfordringer, hvor der var nogen malet på en anden måde. Ja, men altså, du har jo talent for det, for du har taget det til dig jo. Så det er i hvert fald sjovt. Der sker hele tiden noget, ikke? Ja. En gang imellem, så laver man også noget lige fra stedet, ikke? Ja. Jeg vil ikke sige, at jeg har lagt farver på det gjort, først jeg kom hjem. At det er ham her. Det er rigtigt. Det var en minearbejder, ikke? Det var en minearbejder nede i en guldmine, og han har selv lavet trakten ned til selv. Og det var pissefarligt i virkeligheden, ikke? Og så kigger han lige op på mig, og der synes jeg, han lavede sådan et... Ja. At fotograferer du ham, eller fanger ham? Nej, jeg fotograferer ham ikke. Du tager ham simpelthen på... Der fik jeg lige lavet sådan lidt skitse, og så ligger jeg resten på, når jeg kommer ind i huset. Ja, men det er at fange ham lige på stedet. Ja, det var nede i Tchibélé, nede i Burkina Faso. Ja. Meget vildt. Det synes jeg, det er netop den der også blanding med at... Og det er jo samme som at faktisk at spille, altså man spiller efter noget, eller også spiller man på gehør. Yeah. Og man gør begge dele. Mm. Det er en god ting at kan. Ja, så, det er godt at kunne. Så det synes jeg er virkelig fint. Så men
Ja, når jeg så siger en, der hedder Steve Miller, det er jo som en del år siden. Ja. Hvem var han egentlig? Var det ham, der underviste dig engang? Ja, engang, men jeg har ikke kontakt med ham mere. Nej, okay. Nej. Så det er længe siden. Ja. Så jeg synes, det er faktisk en god oplysning, du kommer med der angående det med nettet. Ja. Fordi også i disse tider, vi har nu her, man kan få enorm viden på YouTube, hvis man vil. Ja, men det kan man, ja. Men det her, det så, jeg har fået noget information, jeg kan ikke huske hvordan, det var nok YouTube. Ja. Og så har jeg kontaktet vedkommende. Ja. Og så laver han nogle workshop over nettet, ja. Eller man kan få personlig. Jeg er en, for øjeblikket så er der en, der hedder Juan Piana, ja. som jeg korresponderer med. Ja. Men han er rigtig god til det der med klipper, og det er faktisk rigtig, rigtig vanskeligt. Det er det, helt sikkert. Altså det jeg kan huske, altså, det, som jeg så også bruger, altså det er netop den direkte iagttagelse. For det der med at sidde direkte med, så opdager man også, at det er virkelig meget også teknikken, ja. Der betyder noget for, ja. Og man ser, for man ja. Ser, det er en dyb koncentration om at få skabt noget realistisk. Det er næsten lige før, det er sværere med realistisk, end det er abstrakt. Ja. Det er det faktisk. At de abstrakte malere der, de er faktisk gode, fordi de har været realister engang. Kandinske Klee. Dem, der er rigtig gode, de har været meget dygtige malere og tegnere. Ja. Jeg tænker altså, at håndværket er vigtigt at lære, ikke? Lige altså, præcis. Det er jo så lidt håndværk, det ja. Her. Det er jo en illustration, hvor jeg ser, hvordan ser det ud i virkeligheden, ikke? Altså, hvordan ser den der ud i virkeligheden? Ja. Hvordan er det nu, den knop er? Og så går jeg ned. Altså, vi har en sommerfuglsamling, og det har jeg malet dem alle sommerfugle. Okay, ja. Og de sidder jo på en nål, men altså, så sad de jo stille. Ja, det må man sige. Der løber de ikke langt. Ja, Annette. Hvad gør du egentlig? Der er noget med, at du rejser en del, gør du ikke? Og jeg rejser noget, ikke? Altså ja. Januar og februar. Ja. For eksempel så er den her januar og februar, det er den første, jeg er hjemme i Danmark. Siden de sidste 20 år. Hold da fast. Jeg har altså været i Vestafrika, i Mali, Burkina Faso og Senegal, ikke? Og du taler også fransk, jo? Jo, det så gør jeg, det er jo nødt til, ja. Ja, det er klart, så går hun tæt og fint dernede. Men nu viste du et billede af en minearbejder, du så nåede lige at fange, mens han kiggede op. Har du sådan nogle skitsebog ellers, du sådan bruger, når du er ude, eller, og ser bare her på øen, altså i det hele taget? Jeg har altid sådan en lille karnette, hvor jeg er med. Ja. Og jeg har faktisk en lille okay. her, jeg har taget med, som ja. Jeg kunne vise dig. Ja. Men der er jo alt muligt i og sådan noget, for jeg har forskellige liggende, så det er ikke altid, jeg får en rigtig med. Nå. Jeg er jo ikke Christiansø, jo. Oh, det var ikke så langt væk. Det og, også... maler du den på båden? Nej, ikke på båden, det har maler det indenfra. Ja, okay. Nå, ja, det er rigtigt. Ja. Ja. Undskyld mig. Men jeg maler på stedet, jo. Ja, ja, det gør du nemlig. Det er fordi, jeg lige umiddelbart så jeg den sådan, når man sejlede ind. Men det kan man godt se, jo, og ja. Tro, ikke? Og så er der jo Vestafrika selvfølgelig, ja. Ikke? Altså, og de ser fine ud, de der. Ja. Jeg lige prøve at sætte den en lidt. En kvinde, der meget fint set. Der ja. Samler brænde. Og man lige prøve at se den igen, fordi man kan godt fornemme. Hendes rankeryg. Det er jo det. De har jo en fantastisk ryg. Ikke? Det er jo en fantastisk smuk folkefærd, ja. Så det, ja. Det er virkelig spændende. Så ja, så er der jo så lidt af hvert. Ja. Okay. Hvor fugle, pelikaner ja. Og sporevibe. Det er, hvad der sker, når man sidder ja. Og du sidder og der i 40 graders varme. Nej. Skal lige... En kvinde til. Ja, der... meget.
Det er også det, fuglene, du har der. Det er pelikaner. Ja, pelikaner, ja. Ja, de går altid højt. Så er der nogle andre, der går langs stranden. Ja. Det er sporevibe og lille regnspoge. Ja. Som er på overvintring. Ja. Og her kan du se, her kan du se det lille hus. Ja. Vi bor i et par måneder nogle gange. Ja, fantastisk. Og så ligger landsbyen inde bagved, og ja, den befolkning, man arbejder sammen med jo. Ja. Men så sker det jo også, at man har lyst til at rejse andre steder hen, hvis nogle venner spørger, har du ikke lyst til at tage med til Marokko? Okay. Så kommer vi en tur til Marokko. Jeg prøver lige at finde noget. Nå, her er en lille berberpige. Ej, den er fin. Ja. Den er rigtig fin. Der må man jo skynde sig og tage det væsentlige med, og så det er jo det. Lige bagefter. Ja. Det kender du jo. Ja, den der forenklingen, det er jo, det er jo kunst i sig selv. Ja. Den ser flot ud, den bygning der, du har. Ja, det er en, en moské. Ja. Ja. I Marrakesh. Jeg skal prøve at finde noget, der er lidt mere interessant. Her, der er vi oppe i Rifbjergene. Okay. I oppe ved en by, der hedder Chichauen. Okay. Blå by om bagved. Ja, og så en stor borgmur, der, sådan, der går ned. Ja, det er muren omkring byen. Ja. Ja. Meget fint. Ja. Og en, hun er jo kommet ud af det, sådan. Okay. En kvinde, der det er noget, jeg har reddet ud her, for jeg skulle bruge det til en illustration. Ja, okay. Sidder på gaden, ikke? Ja. Ja. Du kender stilen. Meget, meget. Ja, lige præcis. Altså, det er jo en god øvelse at kigge og kigge. Det er jo lige præcis det, der. Man skal kigge, og så... Altså, det er at se mere, end du tegner. Ja, det er faktisk det er at se mere, end du tegner. Så. Og så kan man bearbejde dernede i. Nu, her har jeg jo brugt blyanten, ikke? Ja. Men nu er jeg faktisk, begyndt at bruge penslen i stedet for. Okay. Gør du også det, eller hvad? Ja, både og maler jeg direkte, og andre gange så tegner jeg op. Ja. Det er så meget forskelligt. Men jeg har brugt penslen i en meget let lys farve, og så tegner op med den. Okay. Det synes jeg nogle gange giver en bedre. Ja, det er rigtigt, ja. Ja, men så vil jeg slutte af her med at sige tusind tak, fordi du gerne vil komme. Og jeg håber også, at jer derude har nydt den her udsendelse. Jeg vil så komme igen med nogle andre kunstnere fremover. Ha' det rigtig godt.